målfinalen. Og en anden, vi var her oprustning, der er noget, jeg har aldrig tænkt, og virkelig sjældent, så der er ikke drømt om. Nu er finalen. Hver kamp i vand på området var det en stød på hovedskolen. Nu er finalen. Jeg ved, at det vil være et fedt 110% på vinde over jer. Det kan ikke være brugt. Nu har jeg ikke må være brugt i for. Vi har prøvet at spille op med en stærk hold. Og den har altid spillet. Den har specielt finale. Den har altid spillet for holdet. Så der vil også sådan en holderspil. Vi har mange talenter på holdet. Alt har talent på det her hold. Og så langt har man talent jo. Men brug talent på det på eksempel nummeren. Han har nogle små talent. Han spiller helt til. Den tror han kunne spille bolden 3 gange og spille 4 gange. Det er han kunne bedre. Modstanderen kunne. Nu vinder vi. Nu man har bolden. Ved modstanderen, at nu man spiller. Efter anden slutning har lavet. Så vi håber, at nu man spiller mere bold. Spiller bolden. Og nu man næster bolden. Når han løber tilbage, så er det 99%. Jeg er sikker på, at han tager bolden og modstanderen igen. Han gør altid også sidste gang. Næsten nogle bolden er nødt tilbage. 2 bolden igen. Så kan vi lære noget i nummeren, der er præcis. Den gejst, han har løbet tilbage. Spillerne. Han spiller ikke med spillerne. Han spiller med kroppen. Hvor mand. Det var ikke det her. Han har ikke spillet bolden. Så bolden 100%. Har I noget at sige til sidste gang? Ej, det var fandme ikke en sikker sejr. Ved du, hvad det blev sidste uge? Ved du, hvad det blev sidste uge? Ja, vi kom bagud 3-0. Første halvleg. Anden halvleg, vi spillede kun 10 mand. Vi vendte lige ud af 5-3. Vi har vi plejer at fokus 2 faser. Så er det man skal arbejde lidt med. Vi får en god start, og pludselig så vi kan foran det i opretholder presset og slagter over det modstander. Så det var bare Vi skal ikke sige slagter det her ud. snakker. Det kan vi slagter. Vi skal ikke gøre det, det skal jeg. Spillemæssigt. Det er ikke. Bare det. Vi lige lave